Jeg er Andrea Pini, ansvarlig for kommerciel del og forretningsudvikling hos CMS. Mekanisk fare fra idé til produkt er retningslinjen for CMS-gruppen, der har været aktiv i næsten 50 år i Emballage Valley, hvor de producerer for tredjeparter, grupper og anlæg og tilbyder deres partnere den erfaring, de har opnået i opfyldelsen af ordren fra projektet til fuld levering. Forretningssektor. De primære områder er fødevaresektoren, hvor vi producerer procesmaskiner, anlæg til primær og sekundær emballage samt transportsystemer. Derefter er der farmaceutiske sektor, altid med grupper og maskiner, jernbanesektoren og papirsektoren. Hver kunde har sit eget team. Nøglen til et langvarigt partnerskabsforhold er effektiv ledelse. CMS er en virksomhed med ca. 170 medarbejdere fordelt på 4 steder, en produktionsenhed og 3 samlesteder, men det vil primært være 2 roller, som vores partnere vil henvende sig til, nemlig salgsdelen for projektets start og kommercielle aftaler, samt den tekniske kontaktperson, som vil tage ansvaret for projektet og koordinere al information mellem kunden og CMS og håndtere ordren indtil levering. Hvorfor vælge CMS? CMS håndterer hele processen fra projektstart, inklusive analyse, indkøb, produktion, samling, kvalitetsrapporter, certificeringer og logistik for dokumentation og råvarer. Alle aktiviteter bliver proaktivt håndteret med en konstant teknisk dialog sammen med vores partnere for at gøre leveringen mere effektiv, smidig og hurtig. Så det handler ikke kun om at producere de løse dele, der er angivet i styklisten, men om at håndtere kompleksiteten bag leveringen af en anlæg, en kompleksitet, som CMS fuldt ud påtager sig. Vi er der fra idé til færdigt produkt,